Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag så spiller vi sammen med... okay, Ben. Ja, vi spiller sammen med Ben. I kender ham måske inden for hans egen kanal, som er meget større end min egen. Kan du lige hurtigt fortælle, hvor mange abonnenter du har? Jeg er 2. Okay, helt seriøst, hvor mange abonnenter har du? Jeg er 112. Ja, så jeg tror i hvert fald, at han ville have det fedt, hvis I lige gik over og abonnerede til ham. Og selvfølgelig også gør det på min kanal. Kun mig. Okay, nu skal du ikke overdrive. Hvad er meningen så? Det ved jeg faktisk heller ikke helt. Det er jo et horror game, det her. Ja, og så bare lige advarsel, hvis du... Hvordan kommer vi ind? Ved jeg ikke. Der... Måske er det forkert vej. Prøv at komme tilbage. Jeg tror måske, det er den forkerte vej. Jeg kommer med dig. Jeg ved hvorfor, det er fordi, hvis du trykker play. Hvor dum kan man lige være? Ja, det ved jeg heller ikke. I Okay, har så... nok også bare råbt, I skal trykke på play! Okay. Jeg creater en, så joiner du bare. Ja, jeg har allerede trykket på join friends. Det ligner sådan noget skakbræt. Okay. Og det her... Jeg tror bare, du kan komme ind. Nej, er der ikke sådan en code? ID. Nå, det er 515. 515. Så. Men vi skal lige også huske at sige, at hvis I tager godt imod det her, så vil vi det blive rigtig glade for at lave en par 2 og 3, fordi I kan se, at der er 3 chapters. Hollywood-skiltet. Det kan godt være, at vi bliver bange. Så hvis I hører nogen skrige, så er det os og ikke inde i spillet. Ja. Eller måske er det også inde i spillet, men nok mest os. Ja. Så slap dig af med alt det lyd. Jeg tror måske lige hurtigt, jeg skal skrue lidt op for mine... Ja, okay, det gør det meget mere livligt lige at skrue lidt op for musikken der. Og jeg var nødt til at skrue ned, fordi jeg havde på fuld en Roblox. Jeg plejer altid at have den der volume på 4. Det er faktisk... Ja. Det ser faktisk virkelig flot ud. Sagde jeg, og vi kunne se det der. Det er da lidt Judy, tror jeg. Ja, det står der så. Ja. Og så er bilen bare helt lyserød. Judy med lyserød skrift. Altså, det der, det ser overhovedet ikke nøjere ud. Nej. Nå, det er venstreklik. Ja, okay. Controls. Og så det der skete her, det var at hver gang jeg crouchede, så trykkede jeg på control. Og det samme var på, når jeg stoppede og startede en optagelse. Så hver gang at det skete, så hver gang jeg crouchede, så stoppede jeg og startede min optagelse. Så det er som derfor det er sket. Jeg forstår ikke, hvorfor det skal være sådan. Eller hvor er du henne? Og du der? Hvad? Du gik bare ind i den. Woo! Og jeg troede lige, det var Judy, den der håndvask. Det kun det er derhen, hvor det er, hun er lige nu. Kan du prøve at gå derhen? For det er content. Det er ikke mig, der skal gøre det. Det er din YouTube-kanal. Ja, og hvad så? Det kan godt være, det er min YouTube-kanal. Så er du nødt til selv at gøre noget for dit content. Det er også bare nøjere. Så gør vi der sammen hen. Kom. Du har ikke prøvet at løbe for hende der. Det har jeg. Jamen, da hun kom ud, så løb jeg også selv ikke ud. Okay. Skal vi gøre det sammen? Kun for jer derude gør vi det her. Et klamme dyr. Ikke nu helt selv. Kom. Hun siger sådan en creepy lyd. Jeg løb. Prøv lige at gå helt over til hende på den der sten. Ja, det er virkelig nøjeren. Okay. Lad os gå herhen. Det er som om hun skal kunne se os. Før der hun kan... Okay, prøv at komme. Prøv at komme herover i den her side. Går du forrest? Nej, kan du ikke gøre det? Halløj! Jeg havde det her, så. Ja, det gør jeg virkelig også. Hvorfor minder Judy mig om Creation for The Job Creation Story Mode?
Okay, er du klar til, at vi løber? Kom herhen. Vi er safe her. Vi gør ikke noget her. Er du klar? Vi løber den der vej, eller den der vej? Det ligner ikke, der er sådan meget den her vej. Du løber den der vej. Den her vej. Eller hvad? Altså, hvis vi løber den der vej, så løber vi jo mod hende. Ja, men der så ud til at være mere den her vej, end der er den der vej. Jeg kan jo heller ikke engang se, hvad der er derovre. Jeg kunne se en ben. Prøv at gå lidt længere hen frem. Jeg begyndte sådan at flash på hende. Og det gav mig bare et chok. Prøv at gå lidt. Ja, jeg gjorde det. Ja, prøv at se, hvor meget der er den der vej, i forhold til den der vej. Der er mega meget den her vej, i forhold til den der vej. Det kan også godt være, at det bare trigger os. Sådan at det ligner, der er en vej der, men det er bare 3 blindgode. Og derover så er det rent faktisk noget op den der trappe. Fordi der er jo en trappe herover. Hvad tager vi? Du bestemmer. Jeg synes altså, at vi skal tage den der vej, fordi der er en trappe. Okay, er vi klar? Mm. Vi løber om 3, 2, 1. Nu! Hvad? Hun løber ikke engang efter dig. Vi har søgt spildt alt vores tid. Hvor er du? Rasmus! Jelle, kig bag dig. Åh. Prøv at kigge på den her. Ad. Doors instructions. Nå! Det er fordi vi skal have... Det er fordi vi skal finde det der olie, for at vi kan komme videre. Der er en eller anden indgang her. Jamen det er den... Jeg tror måske, at det er sådan en hurtig gang. Okay. Hvorfor kan hun ikke se os? Rasmus? Hvad? Vi bliver lidt nødt til at løbe den der vej, fordi vi skal have sat ild til det der lorteolie, for at vi kan komme ud. Det kan godt lide, at du bare siger olie og ikke olie. Jeg kan ikke finde noget til tale. Ja, det vi gør, vi sprinter bare alt, hvad vi kan derhen. Ja, nu er det ikke engang nøj. 3, 2, 1, go! Du løber forrest. Jeg er lige bag dig. Hun løber ikke efter os. Så er du i live? Ja, du skulle faktisk bare hoppe over der. Så, vent, så du kom videre? Ja, jeg er henne ved sådan et oliested. Det lå... Nu, jeg er der ikke nu. Hvor er du? Jeg døde. Og hvor er du? I starten. Men jeg er lige der. Som vi var der, hvor... Hvis du går lidt tilbage og kigger hen den vej, hvor hun sidder stok, så kan du nok se mig. Jamen, jeg kan ikke kigge så meget. Hvad gjorde du? Den der ting, der var der i går. Når du kommer hen til den, så skal du løbe i midten, og så gå til venstre. Altså den sten, der er i midten, og så løbe til venstre. Nå, er der er sådan... Nej, men hvad? Man kan ikke se det, men der er sådan en indgang. Rasmus, jeg døde igen. Døde du igen? Ja. Hvordan kan du dø? Jamen det er fordi, jeg stod der og stille der ved siden. Og kiggede. Og nu sidder hun ikke stok mere. Nej. Yep, lige præcis. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal gøre. Hvis du kunne se min skærm lige nu, så ville du også have det sygt nøje. Altså, jeg kunne også høre, at du kom tæt på der. Så det er virkelig nøje, det her. Jeg tror måske, jeg har en taktik. Hvad er det? Det er, når hun kommer nedad af den gang her og drejer til venstre, så prøver jeg at gå lige så stille bag hende et godt stykke, så hun ikke kan se mig. Så drejer hun helt sikkert en anden vej, og så kan jeg skynde mig derhen. Okay, god idé.
Det gør du da det. Jeg tror ikke engang, det er meningen, at man kan få hende til at sidde stok. Nej, det er jo nok en fejl. Eller så var det meningen, og så har vi bare lavet en fejl selv. Okay, den ejeren, der står her. Ja, det tror jeg det på. Jeg venter bare på, at hun går forbi der. Og du står bare og venter på mig. Altså, hvis du... Når du kommer til venstre der, så kan du ikke se mig. Det er fordi, jeg står på den anden side af stenen. Jamen, hvornår kommer hun seriøst? Eller sidder hun stok igen? Hun sidder seriøst stok igen! Så bare løb! Løb! Jamen, det tog ikke, fordi jeg blev dræbt af en 2 gange nu. Kan du prøve at komme tilbage? Så vi gør det sammen. Jeg gør lige hurtigt noget. Jeg resetter mig selv, og så tager jeg headsettet af imens. Så 1, 2, 3, nu tager headsettet af. Hej. Du er tilbage. Okay. Kan du, seriøst, jeg er bare gået her, ikke? Hele tiden. Jeg har bare stået her hele tiden, og bare ventet på, at hun er gået væk. Og så døde jeg, og stod jeg igen. Og så er jeg bare overhovedet ikke tur at gå herhen. Okay, er du klar? Vi gør det. Jeg fik lige en idé. Hvad? Hvad er det? Altså... Nej, hun gik videre! Hun gik videre! Jeg døde. Døde du igen? Ja, døde du ikke også? Nej. Nu kan... Okay, når det er, hun kommer tilbage her, så bruger vi taktikken, okay? Bare følg efter mig. Og følg efter. Nej, hun løb tilbage! Jeg tror ikke, hun løb tilbage. Nej. Nu er hun derovre. Nu løber hun tilbage. Ikke kommer ned. Men nu løb hun den der vej. Jeg tror altså, vi er Helle herovre. Bare løb! Nu! Løb! Rasmus! Nej! Du er død! Jeg er død. Rasmus, jeg kom igennem. Jeg lå mærke til noget. Hvad? Lå du mærke til? Den der lyd, når det er, at hun dræber en. Det er den samme, som Bonnie laver i The Job of Creation. Når det er, at man bliver dræbt af hende. Rasmus, jeg ved, hvad vi skal for at komme igennem det hele. Det skal vi. Kan du huske der ved bilen? Ved bilen? Ja, kan du huske der han ved bilen med det der hoved? Ja, altså, jeg havde også en idé, men så kom hun efter os. Men, ja, hvis du går hen og henter den der lighter igen, så kan du komme herhen, så sætter vi ild til de der olier. Og så ved jeg, hvad vi skal gøre for at komme ud. Men min idé godt. Det er første gang, at vi prøvede at komme igennem, hvor jeg kom igennem. Det var jo, at vi gik over til den der bil. Og så kom vi igennem den der ventilatorskak. Hvilket var der, det der sted til højre, det var. Resetter hurtigt. Og så har vi måske lige hentet lighteren først. Men Hjalte, hvor er du overhovedet? Lige der i starten. Lige bag dig. Ah! Okay, hvis vi gør den samme taktik... Eller... Ej, sidder hun stok? Hun sidder stok! Godt, hun sidder stok. Kom. Det er så vigtigt, hun sidder stok lige nu. Jeg tror ikke, det bliver mere vigtigt. Ja. Jeg ved lige præcis, hvad vi kan gøre nu. Hvis det er kun mig, der tager lighteren. Prøv du at lade være. Fordi så får du hende lade være med at så stok i går. Okay, så skal du gøre sådan, at du dør. Jeg ved, det lyder dumt. Men så løber du hen, sådan hun kan dræbe dig, ikke? Og så løber hun videre rundt. Og så bruger jeg taktikken igen, hvor når det er, hun løber ind i det sted. Så løber jeg efter hende. Og så kan jeg gå hen og sætte ild til oliet, og så kommer vi videre. Men hvad hvis det er det?
at jeg rent faktisk overlever. Fint. Okay, kan du prøve? Bare hvor du går hen, og så prøve at dø, så hun kommer fri. Kan vi ikke løbe sammen? Det er jeg mere tryg ved. Jamen, fordi jeg har lighteren. Okay, hvis jeg går sådan halvvejs med. Ja, så ved jeg i hvert fald, at du er hen ved mig. Ja, der er du. Du kan godt. Du skal bare hen, og så når du kan se en komme efter, så lukker du bare øjnene. Altså, det er ikke engang særlig stort jumpscare. Kan vide, Hvis det. Jeg bare sådan løber derover. Prøv. Ja. Den kommer ikke engang ikke efter dig. Haha. Så spændende, som du dør. Var det ikke nøje? Det er ikke engang. Jeg vidste jo, du var der. Jeg døde. Ja, det kunne jeg se. Oh god. Altså, er mig og hende der bare gode venner, eller hvad? Man skulle næsten tro mig og Judy, vi var gode venner. Sådan hun ikke går efter mig. Det er jeg overhovedet ikke. Nej. Okay, nu får vi lige hurtigt fat i lighteren. Okay, hun er løs. Hun ser ikke længere stok. Prøv at få hende til at sidde stok. Jamen, jeg aner ikke, hvor hun er. Lige snart der ser jeg hende, så løber jeg. Ind i mit Hun er helgerum. stok et nyt sted nu. Så er hun stok i et nyt sted. Hvor er det henne? Jeg tror, jeg kom forbi hende. Jeg kom forbi hende. Rasmus, jeg kommer. Sådan! Så skal det bare herover. Okay, nu skal vi finde exit. Find the exit. Kom. Jeg ved, hvor exitet er. Løb efter mig. Ja, jeg kommer. Det er altså nøje, der bare rytter over det hele. Ja! Kom vi igennem første chapter? Det ved jeg ikke. Men hvis vi gjorde, så... Jeg ved ikke, om det er det første. Om vi er kommet igennem eller ej. Ad! Det ved jeg heller ikke. Nu er vi pludselig derovre. Okay, skal vi ikke bare sige... vi ses næste gang alle sammen. Jo. Ja. Hvis I kunne lide videoen, så smid det et like. Og Yeah. ja. Farvel. Jeg troede lige, det var Judy. Ja. Det ville jeg godt nok gå sådan noget over, hvis jeg bare så en eller anden karol bag mig, som jeg troede var Judy.